forskel, at han kommer fra de sydligste egne af Nordamerika, lever i ørkenområder, og går gerne ned og graver kæmpe store huler ned i jorden. Den er ekstremt sjælden i naturen. Den fleste af dens levesteder er ødelagt af menneskelig aktivitet i områderne, blandt andet militærbaser, ødelægger gofernes naturlige habitater. Vores eksemplar af gofer-skildpadden er desværre direkte fra naturen af. Den er blevet bragt hjem af en udvekslingsstuderende. Det havde den med hjem som helt lille unge, og er desværre så blevet indleveret til terrariet senere hen, da han finder ud af, at han har taget et meget truet dyr med sig hjem fra sit ophold i USA. Det er en af de eneste, der er i Europa, og desværre så kommer der nok aldrig nogensinde en mage til den.